120 landmænd, konsulenter og firmafolk samledes i Horsens for at få et indblik i den nyeste viden inden for præcisionsjordbrug og digitalisering. Rigtig hjertelig velkommen til dagens seance, som jo handler om præcisionsjordbrug. Det er utroligt spændende. Det går utrolig hurtigt, udviklingen på det her område. Men det er også interessant at vide. Dagen bød ud over indlæg fra scenen også på en poster-session med mulighed for helt tæt kontakt og dialog med fagpersonerne. Samme praktisk session, hvor deltagerne selv kunne gøre sig erfaringer og arbejde med markprogrammet Crop Manager. Afdelingschef Jens Elbæk er ikke i tvivl om, hvorfor en workshop om præcisionsjordbrug og digitalisering kan samle så mange interesserede landmænd og konsulenter. Vi har jo satellitdata, som begynder at levere nu. Altså, vi ser en stabilitet i det, som vi ikke har set før. Vi har også en hel del på kommunikationen med maskiner, og hele opsamlingen af data fra maskiner begynder at virke nu, og vi har flere og flere landmænd, der fortæller, at de kan faktisk få det til at virke. Nogle af de udfordringer, der har været med at få forskellige ting til at kommunikere sammen, er ved at være løst. Og nu begynder det stille og roligt at skride. Data begynder at flyde, og det er jo der, vi skaber værdi. Det er, når vi kan kombinere forskellige typer af data, så kan der skabes værdi. Vi havde et indlæg fra Belgien, hvor de arbejder med vækstkurver og forudsige udbytter og sådan noget, og det ser rigtig spændende ud. Det er noget, vi har det i Crop Manager i dag, men vi har ikke helt fundet ud af, hvordan vi bruger det. Men det ser spændende ud, og der kommer noget. Hvorfor har du tilmeldt dig til det her arrangement i dag? Det var, fordi jeg godt kunne tænke mig at udnytte de teknikker, vi har i maskinerne til daglig. Og få udnyttelse af de investeringer, vi i forvejen har lavet. Og så simpelthen bare for at udvide mig selv mentalt. Netop det at komme godt i gang med præcisionslandbrug, med det udstyr, landmændene allerede har købt og har i hænderne hver dag, var i fokus. Og det er jo forholdsvis centralt i det her, fordi det er ikke fordi, vi skal lokke folk ud og investere millioner og milliarder i teknik, fordi det kan det ikke bære endnu. Men rigtig mange har jo udstyr, som kan bruges for, som det er, eller med en ganske lille opgradering. Markprogrammet Crop Manager er centralt for præcisionslandbrug, så praktisk arbejde med programmet under kompetent vejledning af fagkonsulenter var vigtigt. Crop Manager kommer til at gøre det mainstream, den kommer til at gøre det nemt, og det vi vil med Crop Manager er jo, at vi vil skubbe ud tildelingskort og algoritmer og varslingssystemer, som gør det fuldstændig naturligt for landmanden at bruge det, og så bare køre. Det skal ikke være svært, det skal være til lige at gå til. Dagens deltager fik den faglige baggrund bag gradueret tildeling af udsæde, gødning og planteværn. Samtidig fik de et kig ind i, hvad der arbejdes med på SIGES inden for emnet. Christian Skov Oksvig kunne for eksempel fortælle om projektet Big Data i planteavlen, hvor formålet har været at estimere udbyttepotentialet hen over marken. Vi har set på, hvordan vi kan få noget mere ud af de her udbyttekort, vi indsamler, positionsbestemte udbyttekort, vi indsamler for MyTaskeren. I det her studie har vi prøvet at også indsamle omkring 1000 udbyttekort, få dem oprenset, så vi tror på, at de viser det, som de skal i forhold til udbyttet. For at prøve at se på, hvordan er udviklingen hen over år. For eksempel her har vi et eksempel med vinterhvede hen over 3 forskellige år, den samme mark. Ud fra de 3 års udbytte kan vi lave sådan et generelt gennemsnitskort, et udbyttekort, hvor vi på en eller anden vis kan sige noget om, hvad kan vi forvente at få af udbytte, vinterhvede udbytte på den her specifikke mark. For deltagerne var der ny inspiration at hente med hjem fra dagens digitale temaer. Jeg synes, det har været super interessant i dag at indse, hvor nemt det egentlig er at kunne overføre de ting til vores maskiner. Vi har maskinerne holdt hjemme i maskinhuset, der kan tingene, men vi har ikke haft den baggrundsviden til at overføre fra for eksempel et satellit og så ned til såmaskinen de tildelingskort og få dem ind i min hverdag. Og det synes jeg, det har været utrolig spændende at se, hvor nemt det er at kunne gøre det.